og velkommen til videoen her. I dag så vil jeg altså lave dumlemuffins. Vi har et lille smule dumler her. Og vi har også noget æg. Så har vi noget smeltesmør derovre. Her der har vi en lille smule kakaopulver og mel. Så her der har vi noget normalt chokolade. Her der har vi en lille smule sukker. Og her der har vi 4 ting. Der er bagepulver, natron og salt og vaniljesukker. Så det vi har i her. Det første vi skal, det er, at vi skal blande her. Yes. Ja. Så vi skal lade det her over i det her. Sådan. Prøv at dufte mig. Det lugter dejligt. Så rører jeg lidt rundt i det nu. Så sådan her ud. Igen. Men vi rører lidt mere rundt i det. Og det dufter godt, hvis I vil. Og husk, vi lægger opskriften nede i beskrivelsen lige hernede. Og nu skal vi simpelthen til den næste ting. Og det er simpelthen sukkeret her. Og hvor vi skal have æggene i sukkeret her. Ja. Det stopper du. Det næste vi skal, det er, at vi skal have pisket her. Så vi pisker noget sukker i noget æg her. Og så hælder vi lige lidt Du pisker bare imens. Pisker bare. Nu pisker vi imens. Bare lidt forsigtigt, så jeg ikke får ramt dig her. Oh. Ja, det ligner noget. Det ligner starten på et andet. Som jeg sagt, det her det bliver altså til dumler. Hvorfor nu har vi det her, og vi har det her over. Ja, pisk. Pisk. Nu skal vi også simpelthen, nu har vi pisket det til en hel masse. En masse her. Ja, det ser meget mærkeligt ud. Så nu har vi det her, og vi har det her. Yes. Så skal vi have det her i. Der har jeg lige sådan en her. Lad den ligge i. Så kan du tage en ske, og så kan du putte det her over i, så ryster jeg det i, så det ikke kommer klumper, ikke hva'? Sådan her. Ja. Nu hælder vi simpelthen det her over i det her. Og nu tager jeg hele skålen. Nu gider jeg ikke det her mere. Bare lidt ad gangen. Bare lidt ad gangen. Yes. Og bare... Bare lidt ad gangen. Er det også lidt ad gangen? Er den tom? Ja. Hvad er det næste vi skal? Nu har vi det her. Så skal vi have en dejskraber. Dejskraber? Ja. Ingen ved hvad. Over i håndvasken. Hernede. Der har vi en Så skal det bare vendes forsigtigt. Så nu vender vi simpelthen det her om. Lige så forsigtigt, så det ikke sprøjter. Nu tager vi det her chokolade og hælder ned i her. Og bare rundt. Rundt her. Ja. Det er en lille smule stivt. Det gør intet. Og det her det ser meget mærkeligt ud. Det ligner, der er for meget chokolade i. Vi har simpelthen tilføjet lidt mælk. Det gør ikke så meget. Fordi vi synes, den var lidt for tør. Der stod ikke rigtig i opskriften, den skulle. Men nu har vi gjort det, fordi den var lidt smule tør. Den er bare helt brun lige nu. Nu tager vi simpelthen ske her. Og så fylder du det i muffinformene. Så er de næsten fyldte. Så der skal man passe på, at man ikke drypper. Altså sådan her. Det ser meget mærkeligt ud, det her.
Det ser meget mærkeligt ud. Ved det klister? Nu hælder vi det her ned. Nu er jeg simpelthen fyldt af alle muffins. Det er simpelthen mangler at få i de her dumle her. Og jeg håber også, I gider like. Og se lidt flere videoer. Altså, vi vil rigtig gerne lave flere af de her videoer, hvis I gerne vil. Men her er det simpelthen. Og her har vi dumlen. Så vi kan putte lige så stille ovenpå det her. Ja, så nu går vi simpelthen i gang. Man får vildt meget lyst til at spise det, når det er, du laver den her. Jeg har ikke noget lyst til at bare spise det med det samme. Og whoop. Jeg skal lige lægge i midten. Okay. Ja, så har vi lille dumler her. Her dumler. Og så skal de bare mases ned, så de kommer lige ned under. De må ikke ramme bunden. Uden de rammer bunden, sådan. Lige lidt længere ned der. Ja, de her form bliver så mega fede til, hvis vi skal lave det her. Så skal de bare i ovnen, Toge. Ja. Og hvad står ovnen på? Det står på 200 grader. Yes, i over- og undervarme. Ja. Pas på, at I ikke brænder jer. Sætter du den ind? Og jeg vil bare sige, at vi skal nok have en voksen. Når det er, hvis jeg laver det her. Så sætter vi den ind her. Pas på. Ja. I kan nok have en ovn til at tænde. I kan nok have en voksen til at tænde ovnen og alt sådan noget. Og det skal der stå her i 20 minutter. Yes, og bag færdig. Og så vender vi tilbage, når de er bagt. Ja. Hej, nu er vi simpelthen tilbage. Kærne, vi vil lige blive færdige. Skal vi se, hvordan det ser ud? Her er det. Ja. Okay. Så kan jeg få den op her. Det er lidt varmt. Nå, ellers vil jeg sige tak fordi I så med. Sådan har jeg endelig kærne med at se ud. Men farvel. Vi ses i næste video.